Det er nytårsaften i dag, Anne. Yeah. Eller nytårsdag. Det er koldt udenfor i dag. Ikke lige så koldt som Canada. Vi skulle have noget mad igen. Noget morgenmad. Det glæder vi os til. Så skal vi med metro. Ja. Det skal vi. Nu tror vi, at vi er kommet til Central Park, men vi er nødt til lige at komme op og se. Måske. Der er vildt mange politimænd lige derovre. Det er Times Square politiholdet, der lige bliver briefet. Der er rimelig mange af dem. Vi er kommet til Central Park. Ja, vi er så. Er det hyggeligt? Ja, mega hyggeligt. Vil du gerne have løbetøj med? Ja. Det går godt. Kan man ikke. Der sidder de om. Hej, Jørgen. Der er en over det hele her. Der sidder en der. Ham der med, han har været fri til hende. Jeg tror, hun sagde ja. Var det sødt? Ja, det var lidt sødt. Nåååååh. Er det ikke hyggeligt? Jo. Er min næse helt rød? Ja. Vi er begyndt at fryse. Ja, jeg har lidt koldt. Men det er stadig smukt og hyggeligt. Det er bare en... Jeg tror, de har åbnet en ny Apple Store. Der er i hvert fald mange med. Det er det ikke. Tror vi, den er ny, Anne? Ja, det tror vi. Man kan faktisk ikke engang gå frem eller tilbage. Vi har fundet placeringen på den nærmeste Dunkin' Donuts. Så... nok skærpet med sikkerhed. Ja, det må man sgu nok sige. Der er også politibetjente over alt. Og der er mange mennesker over alt. Ja. Og mange biler over alt. Det her, det er Anne, der shopper. Hej Anne, hvad synes du om min rem? Det ser flot ud. Er vi snart færdige? Ja, ja. Luk. Er det alle 40 minutter værd? Ja. Nu skal vi hjem. Ja! Og have en lur, før det hele går løs. De er
virkelig ved at have sat op til den helt store sikkerhedsbandit her. Ja, det er sgu ikke for sjovt. Der er lastbiler hele vejen rundt om alle gader ind til Times Square, så... Hvem er sukkerkold? Godt nytår i Danmark. Tak. Det fejrer vi med en lille lur, inden vi skal fejre nytår. Anne, skal vi ikke tage afsted, eller hvad? Jo. Her har de siddet de helt store kanoner. Room service mad. Nytårsaften. Så skal vi jo spise, jo. Ja, yeah, det bliver så godt. Anne, hvor er vi kommet hen? Vi er kommet til vores restaurant. Og har vildt fint og mega hyggeligt. Jeg drikker drinks. Har du fået en god bøf, Anne? Jeg har fået den bedste bøf, jeg nogensinde har smagt. Vi skal snart videre. Vi skal til Brooklyn Bridge. Vi vil ikke ind på Times Square, så vi skal derhen. Og der er 3 kvarter til klokken er 12. Vi gik forkert. Så nu prøver vi at nå det inden klokken så 12. Vi har lidt travlt. Der er cirka 1 minut til, Anne. Og vi er her! For Brooklyn Bridge! Er du tilfreds med at være her? Jeg er så tilfreds. Det er da en god måde at starte 2018.